Hey folkens, velkommen til den her video, det allerførste video på min kanal. Jeg sidder inde i dag og spiller modded Minecraft, og det tænker jeg har lyst til. Og jeg tænker, vi skal i dag få bygget, og det kommer til at være en lille serie. Jeg ved godt, at jeg har startet meget med mange ting og så. Jeg har et ME-system og det hele. Jeg tænker, hvis I derude rigtig gerne vil se en helt bunden af, hvor jeg ikke har noget som helst, hvor jeg starter fuldstændig med ingenting, så skriv den i kommentaren, så ved jeg, at jeg skal prøve at lave en serie en dag, en singleplayer-serie, hvor jeg starter helt forfra. Men i dag, der tænker jeg, at vi skal bygge lidt, og vi skal få grindet lidt herinde, så vi kan få... Jeg skal lige have nogle af de her hvide. Jeg har blokke her, som jeg... sådan der. Der bruger til her. Bum bum. Fordi jeg tænker, jeg skal lave en væg her, hvor der kører noget strøm ind bag her. Så tænker jeg, at vi bare gør sådan her. Så der. Og så tænker jeg der. Og så kører vi dernede af, fordi så har vi lidt plads her om bagved, til vi kan gå. Tænker jeg så. Er de ikke lidt for store? Jo, det er de sgu. Så dem fjerner vi lige igen op for at lave dem mindre. Jeg har ikke lige strøm. For en lille oplad. Så kan jeg lige hurtigt tjekke. Jeg har nogle mindre størrelser. Har jeg det? Jeg har 3 der. Det har jeg ikke. Nå. Den er opladet rigtig hurtigt. Sådan der. Så får vi lige grindet. Bum, bum, bum. Og så går vi lige op og skærer dem her mindre. Sådan der. Der går vi lige der. Og sådan der. Og det gav os lidt over en stack, så vi kan lave masser til vedkommende. Fordi vi kører sådan sort. Og de her blokke her. Jeg kan, hvis jeg bruger de her blokke sådan på det punkt her. Hvis det ikke. Så kan jeg anbefale, hvis I skal bruge de her blokke her, så skal I ikke bruge dem som bygninger udenfor. Hvis der kommer lyn og rammer dem, så kan de ende med at blive til lava. Og det er ikke særlig godt, hvis det bliver til lava. Det er derfor, jeg bruger dem nede ind i min base, så man ikke kan se dem, så det ikke bliver til lava. Og der er en, der skrev, har du set det gave fra... Skriver vi lige hurtigt ja. Skriver vi lige tak. Ja, og tak. Sådan der. Så ved han det også lige. Men så kan vi lige... Så let. Fedt. Så får vi lige... Kan vi lige tage det jern på tidspunkt. Får vi lige gjort sådan her. Jeg tænker, vi lige får lavet en fin indgang hernede. Jeg tænker her, det var fint. Jeg tænker lidt des. Ja. Det kan være, vi snakker lidt på et tidspunkt. Sådan der. Så får vi lige ordnet videre her. Jeg tænker faktisk lige, vi gør sådan her. Fordi så kan vi lige få lavet hele vejen. Sådan der. Og sådan der. Bum. Og så kan vi nemt lige gøre sådan her. Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Så kan vi lige komme og fjerne de der fejl, vi lavede det før. Bum, så den væk. Og den væk. Bum. Så ser det sådan rigtig godt ud. Så tænker jeg sådan, så kommer ME-systemet til at være her, tænker jeg. Eller skal det være lidt herovre eller noget. Det ved jeg ikke. Men vi kommer til at lave et rum her, med sådan, hvor det er sådan 3x3 af dem her, på hver sådan side her. Så tænker jeg, så kan vi godt lave bum, bum, bum. Og det kan vi så ikke lige nu. Fjerner vi dem der, fordi så flyver vi lige op. Så kan vi faktisk lægge dem her ovenpå her. Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, og sådan der. Flyver lige op til den der, bum. Så ser det sgu lidt pænt ud. Og det laver vi også lige her. Dem kommer vi lige ikke til at se om på den anden side, fordi der kommer til at købe kabler. Så kommer det til at se rigtig godt ud. Jeg vil godt, jeg bruger hvide blokke der. Så. Men der kommer til at være laserområdet, hvor jeg skal ind til ME-systemer der. Så tænker jeg, vi lige får gjort sådan her. Tænker jeg, der skal vi have et. Der skal vi have en. Der skal vi have en. Der. Nu går jeg faktisk lige op og tjekker, hvor mange vi skal bruge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 styks. Ja, de første styks. Det kan godt være, at jeg måske laver det her. Det her, det bliver ikke ME-system. Jeg tænker, at det her det bliver til sådan nogle af dem. 2 af dem deroppe. Så 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der, tænker jeg. Så tænker jeg faktisk, at vi faktisk godt kan gå op og hente de første maskiner her. Fordi dem kan jeg faktisk ikke huske. Sådan der. Får vi lige hentet dem her op. Haps. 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 Haps.
Har nok plads til det hele. Okay, super. Jeg tænker faktisk også lige, vi skal ikke den der endnu, fordi jeg skal lige stadig, så nu er jeg overhovedet, så kunne jeg godt fjerne den. Okay, de her to her, det er sådan en, der giver det der scraps, og den der giver det der scraps, og den der giver dem der. Dem tænker jeg så skal stå der, fordi så passer det perfekt den der. Så tænker jeg, den der skal være her, den der der, den der der, den der der. Havde jeg ikke en til? Jo, så har jeg strømbassen her, strømting her. Den tænker jeg faktisk vi lige, fordi jeg tænker hernede, der kan jeg have de andre maskiner og MA-systemet. Så tænker jeg, ja, det finder jeg lige ud af, hvad jeg gør. Jeg tænker faktisk lige, vi tager dem her væk igen. Bum, bum. Og så tænker jeg bare, at vi kører sådan her, fordi sådan der. Jeg går lige om på den, så hætter det her. Sådan der, og så tænker jeg, vi lige finder ud af. Den her, den kunne måske... Jeg tænker, jeg kører en gang derover, og så fjerner jeg den her. Lige laver her. Og så får vi lige bredt ud her. Bum, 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 bum. Så der. Sådan to høje op. Og så tænker jeg, så får vi lige... Så tager vi lige det her jord her, så får vi sat noget, så det ikke så dumt ud. Sådan der. Bum. Sådan der. Sådan der, så tænker jeg, at vi lige får dækket det her, og så der, og der. Og nu skal jeg se, har vi det for det hele rigtigt? Bum, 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 bum. Jeg tænker faktisk, at jeg vil klippe, når jeg lige har fået taget alle maskiner og lige har fået lavet det her pænt. Og så tænker jeg på det punkt, så jeg vil lige klippe, og så kommer jeg tilbage igen, når jeg har fået lavet det. Så er vi sgu tilbage igen. Og jeg har fået lavet sat MI-systemet op og sat nogle maskiner, der er sket lige fejl med 3 maskiner, jeg havde. Ja, jeg kom til at ødelægge dem. Men jeg får dem bare lavet igen på et tidspunkt. Men der skal være en maskine der i det hul, og der skal være 2 maskiner i de her 2 huller her. Så ja. Jeg har fået sat mit strøm-læg op, så det ligger ned i jorden. Den burde virke igen. Skal vi lige prøve at se. Jeg oplevede bare på grund af, at jeg stod på den. Interesting. Vil jeg prøve lige... Så er den oprigtigt fjollet. Nice. Nå, bare stille mig over på den. Okay, det er fedt. Så der er blevet ført strøm til det alle sammen. Der skal lige dækkes af der. Der kan jeg lige hurtigt finde et blok. Sådan der. Bum. Fordi der skal være en, der skal... den skal faktisk også køre strøm med den lige meget. Han lige ved. Der er sådan der. Der skal køre strøm med en anden maskine her sammen med den der. Fordi den... Nej. Det skal det ikke. Nu kan jeg ikke strøm på noget af det. Sådan der. Der skal dækkes af. Den her. Den skal med strøm sammen med den. Bum. Sådan der. Fordi den åbenbart den sprang. Jeg gik i stykker. Så... Du. Bum. Og sådan der. Hey, jeg kommer lige til at hoppe ind her og pause videoen til et lille klip. Fordi jeg vil faktisk lige sige, at hvis I gerne vil se mig sidde og streame Minecraft, andre spilsager, så kan I faktisk hoppe ned i beskrivelsen til en Twitch-kanal, hvor jeg sidder og hyggestreamer. Det er en duo-kanal, så der kommer også til at være en anden en, der kommer til at streame sammen med mig, når vi er derinde. Men det var fedt, hvis I hopper ned i beskrivelsen og ind og trykker follow, fordi så ved I faktisk, at det er ude, når jeg faktisk går live. I får en notifikation på det. Så ses på Twitchen, så skal vi ikke hoppe videre med videoen. Hey! Fjern den der, hvor det ikke skal fjernes. Så tænker jeg, at det bliver sådan her. Og så gør vi sådan her, fordi vi skal ligesom have noget ovenpå. Der skal være lige her, det til dem kan vi tage op til dem der. Undtagen lige den, der skal være her. Men jeg føler stadigvæk lidt designet, fordi så kan det se pænt ud. Der skal bare være sådan der. Skum.
Jeg kan ikke engang finde ud af at tage det rigtige. Sådan der. Skulle man lige lave det, så det bare ser pænt ud. Jo. Det gør vi også lige her på. Sådan der. Det er bare så det. Ej, jeg tror vi... Dem er, det bliver også sådan der åbner sådan der. Fordi der skal være to, der skal være connected med hinanden. Bum og bum. Så skal vi fat i dem her. Fordi vi skal lave et, hvor den kører over, under, over, sådan her. Hov. Så vi kan gøre sådan her, det ser rigtig godt ud. Nu bliver jeg lidt forvirret i hovedet. Sådan der, rundt 2. Sådan der. Herover der kan vi lige gå i hjørnet. Jeg tænker lige vi skal have... Har vi flere af de store af dem? Yes, det har vi. De store pæle, dem kan vi have over i hjørnet. Sådan her. Det ikke ser godt ud. Jo. Det vil se rigtig godt ud. Bum, bum, bum. Der kan vi lave et eller andet her og et eller andet. Men jeg ved ikke. Jeg stod lige og jeg tænkte lige, okay. Men jeg tænker lige, vi kører op af her. Og så tænker jeg, vi kører op af her. Hvor det slutter her. Så fjerner vi lidt den der, og bum. Og vi skal lige have den sidste med dem her. Her. Så der, det ser rigtig godt ud. Så tænker jeg, vi lige så går i gang med de her små her. Det skal sættes på siderne her, så det ligesom bliver connected med hinanden. Så det ser rigtig godt ud. Sådan der. Upsa. Det ser godt ud. Så har vi faktisk fået lavet et godt design hernede. Og så tænker jeg lige hurtigt tager dem her i toppen her. Laver sådan en kant herop. Bum. Har jeg en sort? Ja, det har jeg. Så fjerner vi lige det her stykke sjov her. Og sådan. Yes. Det ser godt ud. Så har vi faktisk fået lavet det. Og så vil jeg lige hurtigt lave et klip her, fordi jeg tænker lige, jeg vil lige finde ud af, hvad jeg vil gerne bygge ovenpå herop, som huset, hvor vi skal få lavet en trappe ned hernede et sted. Jeg tænker, at det her, det laver vi sådan, fortsætter måske trappen op her, hvor vi måske laver et tårn eller andet her, eller. Men det finder ud af, og så tænker jeg ved kigge på det, ellers så vil jeg finde ud af, men yes. Så er vi bag, og jeg har valgt at sige, jeg bygger ikke huset, altså på videoen her, men her er huset bag ved mig, og det ser rigtig godt ud. Jeg flyver lige rundt for at vise jer, hvordan det ser ud. Og det. Men jeg kan vise jer sende et link i min bio til et tutorial, faktisk den person jeg har kigget efter, der faktisk laver det her build. Så. Men jeg tænker lidt, vi skal ikke lige slutte videoen af lige nu, så jeg tænker vi lige hopper ind og bygger indenfor, hvor vi tænker at vi skal have dem lidt få bygget noget gulv herinde, så det ser lidt mere pænt ud, inden vi slutter videoen. Så det tænker jeg også, at der er en dør på. Så vi hopper lige ned i det her lille hul hernede, og lige får lavet, hopper det ind i vores ME-system, og lige får lavet, lige får samlet til, at vi kan måske få noget gulv. Ellers så må vi lige hoppe over og få mindre træ. Men vi laver lige hurtigt en dør. Sådan der. Og så prøver vi lige at gå op og fjerne noget masser af græs. Og så vi kan få et rigtig fed base. Men det er pænt gulv. Sådan der. Så er der kommet en dør i. Jeg tænker lidt, vi gør døren, den sidder sådan her stedet for. Så det ser meget bedre ud. Så skal vi så tænker jeg, at vi starter herfra, og så begynder vi bare at grinde ud af og fjerne blocks. Skru op på hastigheden, så vi kan få bygget det her færdigt hurtigt.
så fik vi skulle bygge alt gulvet, og det ser rigtig, rigtig godt ud. Så men ellers så vil jeg faktisk sige, ses i næste video, hvor vi kan finde ud af det. Men ses, husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu, og husk lige også lige at trykke på klokken, fordi så ved I derude, hvornår jeg lægger en helt ny video ud. Og husk lige også at skrive i kommentaren, hvad jeg ellers skal spille, og hvad jeg skal bygge det. Eller vi skal starte helt forfra på Modded Minecraft, det er sådan helt fra starten af, hvor vi ikke har ingenting. Så, men ellers, ja. Hej hej!